Så er vi klar til at optage. Oh, yeah. Så er vi klar til at optage. Okay. Hvad fanden laver jeg? Så er du sygt fucking spiller. Hvad er det hele? Er det ikke sådan, at det er? Ja, det er sådan, han er. Nå, far, jeg skal komme ind og banger mig i alle knipper i røven. Deres vi ved, at alle de børn, der spiller Fortnite, så hvis vi knipper deres møder dagen lang, så virker det. Oh, yeah. Tror jeg. Ja, yeah, så bliver det Fortnite. Parat. Det bliver fucking Fortnite. Ser, det er mig, der knipper deres mor sådan her. Og der er en challenge, Hver gang, at jeg dør, så spiser jeg en is. Wow. Ja, det er det værste, der kan ske for mig. Fordi jeg er isallergiker. Så hvis jeg spiser is, så kommer jeg til at få lungebetændelse hver gang. Det er derfor, så det er en dårlig ting for mig at spise is. Især med chokolade. Jeg er... Hvad? Hvor mange spil skal vi spille? 10.000! Det er en ny challenge. Jeg challenger alle sammen til at spille 10.000. Som om vi går ud af 50 spil, så vi kun vundet 2. Det er lige meget. Jeg skal nok carry. Ud af de 50 spil, vi har spillet, har vi kun vundet 2. Det er lige meget. Jeg skal nok komme op på level 1000. Hvad? Hvor så her? Hver gang du får et kill, skal du tage en trøje af. Nej, det er en dårlig challenge. Jeg laver en ny challenge, som netop hedder, at hver gang jeg dør, så spiser jeg en is. Det giver mig mere motivation for ikke at dø, fordi jeg får lungebetændelse, hvis jeg spiser is. Så skal du spise kanel. Nå ja, det kan jeg også gøre. God idé, jeg kan spise kanel. Ja, jeg spiser også svinekød med lever på steg. Okay, hvor tager vi hen? Jeg har min secret. Ja. Hvorhen? Der. Okay, vi hopper bare der. Jeg er lige glad. Tilted Towers. Okay. Let's go, guys. Trykker bare på space, guys. Ja. Okay, du er... Hvis der er lige så mange, der hopper ned, som mig, så dør vi i løbet af de første 5 minutter. Det er lige meget, jeg skal nok carry det her. Oh my god, man, der er mange dernede, man. Men det er meningen. Det er derfor, der ikke er så mange, der hopper ned. Men det er mig og Tommy. Men mig og Tommy faktisk, vi fandt sådan et hemmeligt gemmested. Eller gemmested. Men det er et sted, hvor der næsten altid er nogle sjældne ting. Ja. Hvorfor tager du det, skider ikke? Hvorfor lagger det så meget? Oh, Tommy, jeg har... Kan folk ikke lige donere penge til mig? Jeg kan ikke se noget, fordi jeg lagger fuldstændig. Åh, oh shit, det lagger sindssygt. Okay. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan... Åh, oh fuck, mand. Der er fandme mange, der skyder det hen. Nå, det vidste jeg ikke, man kunne gøre det der. Vi er sammen sammen, er vi? Jo. Vi dræber ikke hinanden, okay? Nej, men det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Jeg kan ikke se en skid! Min spil lagger fuldstændig! Er det dig, Christian? Er det mig, der slår? Nå, jeg kan ikke se din navn. Okay, fuck. Nej, du slår mig ihjel! Du slår mig ihjel! Hvad laver du? Nå, Christian, jeg troede, det var dig! Christian, jeg spurgte dig, om det var dig, så siger du ja. Det var det ikke, jeg døde jo. Eller var det dig, der slog mig ihjel? Nej, det er ikke dig. Fordi det var ikke Frankie. Oh my god, Christian, det er altså dit skyld. What the fuck, Christian? Nej, men det er det, jeg mener. Jeg troede faktisk på det. Fuck, helvede, mand. Jeg sagde ikke, jeg var god til det, men jeg sagde, jeg skulle nok carry det her. Shit, der. Fuck jer, altså. All low quality. Ja, nu er nødt til at spise en is. Fucking lort, fuck ja, man. Den her. Oh shit, han er lige bagved dig. Fucking helvede, man. Oh my god, de er mange. Fuck, hvor er det mange. Shit, man. Ja, det var en hurtig kamp. Jeg ved til næste kamp, så. Videre til næste kamp. Er døde I alle sammen? Ja. Okay, men lige nødt til at vente, fordi jeg skal lige... Jeg skal lige skrue ned for... Jeg skal lige, hvad hedder det, få lav quality her. Jeg synes, jeg spiller mange.
Ja, du er galt. Giv mig lige nogle sekunder her. Sådan der, nu lægger det ikke mere. Tak. Sådan der, nu er jeg klar. Nå, vent lidt. Jamen, jeg tager lige på medium i stedet for. Jeg må spise den is. Jamen, jeg har spist is. Men hørte det ikke, jeg var hostet eller sådan muligt. Leave match. Leave. Nej, jeg skal ikke sige leave match. Jo, fordi at Benjamin og Tommy er ude. Nå. Nej. Mor, nej. Hamon. Du skal ud af spillet. Eller du skal ud af matchen. Kampen. Ja, det er også. Leave match, no. Jeg er inde her. Så, nu er jeg klar. Nu lægger det ikke for mig mere. Oh, yeah. Så ja, yeah, godt det der, Benjamin. Det er sådan, vi gør med deres mødre. Og jeg gør derimod deres mødre. Det er sådan, jeg får alle mødrene i hele verden. Oh, yeah. Du kan klikke på din figur. Så, Okay, nu er jeg klar. Men til mig, nej, jeg skal lige vise jer et hemmeligt vej. Se, Christian, du gør bare sådan her. Åh, ja. Vent, jeg er på vej ind i spillet. Hvad snakker I om? Vi er ude i lobbyen, eller vi... Hvad snakker I om? Jeg er inde i spillet. Jeg er på vej ind i spillet. Du er herinde. Nå, der er undskyld. Det er fordi, jeg det lagger lidt. Okay, nå. Men det lagger det for mig så meget. Okay, jeg skal have lavere settings lige nu. Holy shit. Og det skal være 30 fps i stedet for umiddelbart, fordi det fucker op. Okay, skulle vi... Ej, jeg ved ikke om, er det en god idé, at vi tager den samme sted her, eller? Nej, der hopper ikke mange, der må hoppe ikke. Okay. Sådan der, nu lægger det. Vent. Tommy, vi skal herover, Tommy. Her. Nå, der ja, der plejer nogle gange. Benjamin, jeg siger dig. Mig og Tommy, vi spillede det alene i går. Der var like. Hvor er det, nå, du gik, Christian. Okay, når du hoppede der, så hopper jeg også. Nej, hvad laver I? Benjamin. Lad os tage derover. Ja, vi hopper ud over. Fordi, okay, ved du hvorfor? Ved du hvorfor, Benjamin? Hvad laver du? Hvorfor der? Det er fordi, så kan du nå ned til jorden hurtigere, hvis du venter for længe at hoppe ud, så når de andre kommer ned fra dig. Nej, fordi så kan du bare holde musen nedad i fuldstændig jo. Det gør jeg også, ja. Der er mange, der går ned i den der by her, er du sindssyg, mand? Der er rigtig mange. Men det er stadig regn med den afstand, du skal. Nej, men der kommer heller ikke nogen her, så mange, Benjamin. Helt seriøst. Der er ingen, der kommer her. Nej, jeg skulle simpelthen gøre det her med DC-banen. DC? Den kernerust der. Nå. Men Benjamin, her, ikke også? Der skal vi ned i kælderen. Og det, hvis du går helt... Ja? Jeg er allerede nede på jorden nu, det var derfor, jeg hoppede tidligere. Nå, ja, true. Men bare prøv at tage ned i kælderen først. Jamen, jeg ved godt, der er den der hemmelige base nu. Ja, fordi dernede, der plejer der næsten altid at være sådan rigtig gode items. Oh shit, vi skal. Ja, der er nogle gange rimelig gode items der. Jeg tror, var der ikke to gange eller sådan noget, vi fik legendary? Ja, ja. Jo, Christian. Vi skal lige huske at... Ja, smadre nogle ting. Har du taget noget? Har du taget dem? Ja, der lå et hunting rifle. Nå, okay. Der lå ikke noget herinde. Lad os lige se, om der andre steder noget. Ordentlige ting. Har du en pistol? Nå, men har du en pistol? Nej. Nå, okay. Okay, vi er stadig inde i ringen, så er det fint nok. Okay, let's do this, motherfuckers! Nej. Er det ikke sådan, man gør det? Er det ikke sådan, Allier gør det? Han står bare der og siger, okay. Oh shit, hvad sker der? Hvem skyder? Og når jeg Christian, hvis du gerne vil bygge... Ja, der er det, vi skyder, Benjamin. Så trykker du på Q. Og så kan du lave en væg. Benjamin, er det dig, der skyder? Ja, jeg er ovenpå. Hvorfor? Er der nogen, der er ovenpå? Ja, der var en her. No, what the fuck? Okay, men jeg skal bare lige passe på. Det er fordi, de afslørede mig. Ja. De afslørede, hvor jeg var henne. Hvordan skal du have hammer i? Er der stadig nogen derop? Jeg har en shotgun, jeg har også en shotgun. Hvad er den blå? Hvad for en farve har den? Grøn. Nå, men jeg har også en grøn shotgun, så det er fint nok lige meget. Er grå dårligst? Ja. Det bedste, det er gul. Sådan guld. Gul. Jeg tror, du var purple. Nej. Ja, det er også, det er også godt, men det er ikke det bedste. Det er meget godt, så kan du bygge med det. Hvor er du henne, Benjamin?
Hvad der nu? Jeg købe en stenvæg eller noget. Jeg købe en stenvæg, godt. Skal vi rykke videre på den sjoveste ringe? Ja, lad os gå, lad os gå. Det er bare nogle gange, når man bygger en væg, ikke, Christian? Hvis du lige pludselig bare bygger, så kan det afsløre, hvor vi er henne, faktisk. Hvis der, hvis nogen kan se os, men det er der nok ikke lige nu. Okay. Vi kan bare hurtigt gå herind og... Det er det også grafikken på det allerhøjeste. Oh, det er allerhøjt! Du må godt få det. Okay, fæng af mig. Der er også noget ammo til dig. Åh, jeg har ammo til. Er det til midtbo? Det tror jeg nok. Hvor langt skal vi? Åh, det er ikke så langt. Åh, vent, lad os lige se, om der er noget herinde. Vi har tid alligevel, så... Medium arm, medium guns. Prøv lige at hoppe, Christian. Sådan der. Vil du ikke have den? Du må godt få den. Nå, okay. Okay. Så er det bare. Åh, det er en... jeg fik sådan en... en guldvåben her. Åh, har du fået guld? Ja. Nice. Christian, jeg kan... Så vi ikke have en, Benjamin? Nå, okay. Og jeg så nogle bygtrøjer. Okay, eller det var mig. Nå, never mind. Ikke dårligt. Jeg tager lidt potion. Jeg tager lidt den her potion her. Men den hedder, er grøn ikke bedre end blå? Nej, grøn er ikke bedre end blå. Nå, det er blå, der er bedre, okay. Ja. Og vent, vi burde ind i... Sådan der. Jeg tænkte på, lad os gå lidt tættere hen til byen. Eller vi kan lige prøve at gå herind og kigge i den her lastbil her. Der ligger nogle gange nogle gode ting. Ja, yeah, let's go, motherfucker. Jeg tager på tiltet ting der, hvor vi døde i børn. Ja, vi er. Okay. Der er ikke noget. Ja, det er fed grafik, synes jeg. Det synes jeg så ikke. Ej. Ah, det er også fordi, jeg er på grafikken på det allerhøjeste. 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 Jeg skal lige have noget Pepsi. Jeg skal lige have noget Pepsi. Ja, skål. Ja. Plus også. Den tæller også os med, så... Det her, det er også en tutorial på at spille Fortnite. Oh yeah. Har I nogle tips? Vi skal have nogle Doritos. Vi skal have nogle Doritos, ja. Det er den første chips, vi skal have. Okay, er der noget heroppe? Nej, det er ikke det værd. Hvornår var det Fortnite-slut, eller så man ikke kan spille det mere gratis? Og det er ikke tab, men nej, det er alt. Det er blevet slettet helt i Battlegrounds. Hvordan er nu, man skifter til... Nå, det er Q, ja, det er rigtigt. Der er stadig nogen i byen, kan jeg se. Hvordan kan du se det? Jeg så, der var nogen, der havde bygget et helt trappe deroppe, hvis du kan se det. Hallo. Yeah. Ja, men jeg kunne se, nogen, der se, at I faldt ned. Nice. Det bliver sikkert angrebet nemlig. Kan vi gå og cover dernede, eller? Ja, jeg tænkte på... LOL, got knocked out by four. Men ja, lad os bare gøre det. Det er også mere bare for at gå lidt skal, tættere. Skal bygge noget af? Benjamin. Okay, fuck that. Åh, det er de der... Ja, så kan vi hoppe højt. En god tutorial. Hvad? Nå, ellers er det ikke. Kastet den der, ikke? Det er sådan en chillpump. Og hvis du drikker den, så får du noget chill på din... Ja. Ah, du må godt tage den. Kan du se, at forskningen blev nede ved dit liv. Skal vi over til de andre, Benjamin? Jo. Jeg mener faktisk ikke, du kan tage den sidste. Fordi, eller hvor meget procent har den i dit job? Nå, så er det derfor. Du kan godt få mere, men så skal du finde nogle andre shield på. Okay. Så man skal maxe 2 for at kunne gøre det en gang?
Ja, de der små, ja. Der kan man tage to for at få 50%. Okay. Det er underligt, jeg kan ikke se nogen folk lige nu. De er over i byen, over i den der by over. Mm. Det er ikke en god idé at rende derovre, der er de alle sammen. Nå, ja, ja, ja. De er derude for os, der er oppe på det højeste lag. Ja. Jeg kan se med kortet, at vi skal ud af byen her. Oh shit. Forbi byen. Vi nåede lige at faktisk være der. Har du en sniper, Chris Benjamin? Jo, den der storm, der kommer, den slår os ihjel. Vi kan også bare bygge op af, op til den her bakke her. Kan vi ikke? Ja, du bygger op af. Men hvornår er det, den her bliver lukket ned, så der lige spil med? Jeg ved, jeg tror sgu ikke, at det bliver lukket. Oh shit, hammer, der er nogen lige nede foran os. Der er lige nogen nede ude foran os. Det er bare play on, om der er nogen... Der er der to. Der vil jeg sgu have en tur. LOL, what the heck? LOL, jeg har granater. Hvad for noget? Hvad? Du kan tage en, hvad fanden hedder de der? En indkøbsvogn, og så kan Christian køre med. Ja, det vidste jeg godt, det der. Det vidste jeg. Oh my god, der er en... Vent, Benjamin, jeg har en idé. Okay, det er samme. Kan... Nej, ikke hen til mig, faktisk. Nå. Jeg kører væk. Den er ikke lang nok, er den? Jeg kører væk. Jeg var bare skyde. Oh shit. Når du skal handle. Skal der er bare zombie en parkløb, så du kommer bare der. Nej! Nå, i den hænger vi faktisk ikke så langt. Benjamin, vent! Døde du? What the fuck, Benjamin? Okay, vent lidt, jeg kommer nu. Benjamin, hvorfor sagde du ikke noget? Nu kan jeg godt høre dig. Der er pusset bagved dig. Lol. Vent, bliv der, Benjamin. Vent. Nå, jeg kan ikke. Nå, nevermind. Holy shit. Gør de det? Det er ikke liv eller noget som helst. Nej, shit! Oh, help me. Shit. Åh, jeg vil lige falde ud over. Så er vi lige vores til de andre? Ja, det tænker jeg. Er de... De er jo okay tæt alligevel. De er der ikke, er de der? Jo, det er der, Benjamin. Oh shit. Men vi skal også på vejen i dag. Hvor er ringen henne? Okay, vi skal ind i ringen. Fuck that. Fuck dem. Fuck dem, Benjamin. Benjamin, fuck dem, vi skal ind i ringen. Benjamin! Oh my god! Shit. Jeg kommer. Vent! Oh shit! Jeg skulle bygge en mur, sorry, min fejl. Sorry, Benjamin! Ja, jeg smutter nu. Vi fik den ene. Ej, Benjamin. Benjamin. Gå længere ind i ringen, for så får de ikke vores våben. Det ved jeg godt. Oh shit! Lol! Hvorfor tog du den vej? GG. Oh my god, jeg er nødt til fucking at spise lorteis nu, man. Oh my god. Okay. Ja, lorteis. Døde I alle sammen? Det er hans bedste skuespil. Shhh, det ved de jo ikke. Det ved de jo ikke noget om, for fanden. Eller jeg mener... Åh, lortis, mand. Jeg kan ikke anbefale børn. At børn skal ikke spise is. Jeg skal ikke spise is, mand. Åh, mand, jeg var ved at dø, mand. Fordi han er sindssygt. Han er fucking hacker. Ja, se, hacking confirmed. Det er bare fordi, vi spiller sammen med PC-bror, så jeg kan blive sådan. Fordi det er gratis weekend. Nej, det er ej. Ja, det er bare. Hvis jeg kommer med nogle PC, så kan alle få syge. Lol. Ja, ej, jeg tror faktisk, de er udviklende, de er rimelig gode til at fange hacker, hvis det er. Ja, de er efter dem, men der er faktisk en del, der alligevel bruger et godt stykke tid, før de bliver taget ved det. Ja. Forhåbentlig bliver de snart bandet. Skal vi komme i gang med den næste ting? Ja. Nej,
på vej ind, eller hvad? Oh yeah. Lad os få havren til at spise is igen. Okay. Baby! Nå, nevermind, du var på vej ind. Nevermind, sorry. Oh, fuck. Fik du også et kill, Christian? Fik du ikke et kill? Aner det egentlig før. Nå, okay. Ja, jeg skød på en helt vildt. Ja. Men så kom, hvad hedder den der psykopat. Ej. Ja, jeg vil også danse. Oh, yeah. Ja, I laver jeres dans, så jeg laver min bedste dans her. Hammon, du kan trykke B, og så kan du lave en dans. Jamen, det ved jeg sgu da, jeg danser på den her måde, det er bedre. Værsgo. Jeg kan danse den her dans her. Ja. Jamen, det er også den almindelige dans. Det er kun noobs, der danser den dans. Er du en noob, Christian? Okay. Skal vi her igen, eller hvad? Hvor tager I hen? Ja, ja, ja. Lad os sætte dig, lad os. Er det til venstre, eller hvad? Ja, lad os sætte over. Okay. Okay. Au, ja. Hui. Jeg tror ikke, der er nogen, i hvert fald. Jeg kan ikke... Jamen, der er ingen, der kommer derover, nemlig. Jo, måske meget få gange, men det er ikke altid. Ikke altid, nej, faktisk. Vi knipper dem. Vi knipper dem! Det er sådan, man gør det. Jeg er bedre end Ali A, det er derfor. Oh yeah. Oh yeah. Hvorfor er der PlayStation 2 logo, det hedder? Det er fordi, at Benjamin spiller over PlayStation. Den hacker! Nej. Han har Kraken til PlayStation, det er derfor. Shotgun. Der er en rimelig god ting. Ja. Er vi ikke? Jo, er vi? Nej. Hvad laver I? Nå, Christian, du skal herned, hvor vi er. Ups. Nå, hvad laver? Gå ned under Tommy. Det ligner, du flyver herfra, Christian. Ja, lol. Er det Superman? Og døde du? Hvem døde? Hvordan døde du? Der er en, der står med et fucking, han var så heldig, at den fucking møgdyr, han fik en grenade launcher til at starte med. What? What the fuck, man? What the fuck, man? Det er sgu så fucked up. Hvad sker der, Tommy? De har taget vores hemmelige sted, mand. Okay. Jeg går og bandt, man. Væk bandt dem. Yeah. Ja, okay, jeg kommer... LOL! Nå, jeg har fået en trap. Jeg prøver at se, om jeg hurtigt kan komme. Go. Hvor er du henne? Hvad? Nej, det er mig. Nå. Oh. Han kommer nu. Kommer han til os? Nej, han kommer ned til mig nu. Nå, hvor er du henne? Øj, kommer nu. Dice har ikke overhovedet set de her problemer. Åh, du er helt deroppe inde i min. Shit, jeg kan ikke nå dig. Jeg har ikke engang med våben. Hvad? Han kommer herned nu. Men jeg har ikke nogen våben, jeg kan ikke gøre noget. Hvad siger du, Christian? Han har kun en grenade launcher, så... Nej, du har en shotgun. Han har en shotgun, så... Ja, okay. Jeg har også en. Og han er ved at tage en shield potion. Okay. Han kommer nu, Tommy. Jeg kommer, Benjamin også. Tommy, jeg kommer nu. Kom, Tommy, over til mig, ellers dør. Okay. Ja. Skynd over til Tommy. Eller Benjamin hedder det. Jeg skal nok komme lige om lidt. Ja, hvad med det? Hvad for? Han døde. Nice. Nice. Nej, fordi hvis han sprunger ud, så er det fordi han er helt død. Men jeg så en kiste derovre nemlig. Nå, vent, tag en ting. Her. Prøv at se. Oh yeah, baby. Oh, nice. Han havde lige et medkit. Vent lidt. Jeg kan give dig min skud. Vent lidt, Benjamin. Okay, jeg har så. Jamen jeg skal give dig skud. Skal jeg give dig skud? Jeg har skud foran. Hvor mange skud har du? Hvor mange skud har du?
Ja, man. Benjamin, hvor mange skud har du? Der er ikke noget derop. Det er nede i byen, eller hvad? No. I kill you. I kill. Kill you. Nå, hvad er det? Nej, jeg er her. Jeg er her. Hallo? Hvad? Jeg er her? Ja. Hallo? Jeg er lige foran dig. Jeg synes, vi skal gå tilbage til Skype igen. No. Jeg kan godt høre dig. Jeg kan også godt høre dig. Hallo? Hvad? Ja. Hallo? Han er nødt til... Jeg tror, den fucker lidt op for Benjamin. Ja, det fucker op for Benjamin, jeg ved ikke hvorfor. Nej, det tror jeg ved ikke, det er glitch bug eller noget, I don't know. Og vent, kiki. Hvad er det, jeres skyld? Åh, jeg kommer nu! Var der nogen der? Var der nogen? Nej, jeg tror lige, der var nogen. Vi skal op på taget, vi skal op på taget. Der var en spiller her. Ja, tak. Nå, okay. Nej, vi spå. Nej, nice, smadret kisten for fanden. Nå. Nej, vent, nej, det har jeg ikke. Connection. Ja, åbenbart. Da. Jeg har fundet kisten her. Ja, ja. Hvem er det grønt våben? Jeg har to grønt våben på mig. Hallo? Hallo? Ja, hvad? Hvad? Hvad er der? Benjamin ikke kan høre os. Men skal du ud og ind i Discord, måske? Det kan godt være, at vi skal bruge Skype. Ham Martin. Ja, vi skal bruge ham Martin i stedet for. Jeg elsker ham Martin. Det er min bedste ven. Jeg elsker Martin. Jeg elsker også Martin. Martin og Ketil. De er de bedste ven. Der er også en anden kiste herinde, eller ikke? Jeg kan høre en kiste her. Men lad, jeg skal ikke den. Jeg skal... Nice. Nej, bare tage det, hvis det er. Jo, vi kan godt tage til Skype, hvis det er. Men skal vi ikke vente? Hallo? Ja, Benjamin. Ja. Hvad? Kan du høre os, Benjamin? Benjamin! Åh, det er sjovt nok. Vi kan høre ham, men han kan ikke høre os. Ja. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg er 100%. Jeg er 100 i alt nu. Oh shit, jeg kan høre det var mig, der var... Nå, jeg troede lige, what the fuck. Hvad laver du så? Jeg skulle skifte... Jeg skulle have en af de her potions der. Jamen, man får sgu da PTSD, mand. Hallo? Jeg får et stress i det her. Ja, hvad? Benjamin? Nej. Hallo? Vent, hvordan snakker vi spillet? Hallo? Ja, hvad? Hvad? Kan vi ikke tilbage til Skype igen? Det er sgu da fucking lort. Vent lidt, hvordan snakker vi spillet? Ja. Tommy, hvordan snakker vi spillet? Fuck, Tommy, vel. Jeg skal lige snakke i spillet i stedet for, fordi det går ikke. Hvordan snakker man? Det skal lige finde ud af i 2 sekunder. Voice chat on. Default device input. Logitech, ja. Controls. Ja, okay. 2 sekunder. Nej, hvem skyder mig? Oh, Jesus Christ, man. Stop med det der, for fanden. Jeg får stress, man. Holy shit. Hvordan snakker vi? Push talk. Det er Y. Hallo? Hallo, Benjamin? Hallo? Kan du høre mig? Benjamin, kan du høre mig? Benjamin, kan du høre sin spil? Og nu er nogen ringet til mig på Skype. Nej, det er mig, der... Benjamin. Det er Benjamin. Fuck. Hallo? What the fuck sker? Hallo? Benjamin? Oh my god, what the fuck. Jeg sker der. Tommy, hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Push to talk. Jo, Benjamin, kan du høre mig? Nå, hvad er det her, ikke? Sjov nok, vi ikke kan høre dig inde på Discord.
Jo, vi kan godt høre ham på Discord. Kan I høre mig i Discord? Ja. Men jeg kan ikke høre, men jeg kan ikke høre os. Guys, jeg kommer igen. Jeg skal lige sende lyd på mig. Nu er du bare smut. What the fuck? Du Benjamin, er det ind på Skype, du snakker lige nu, eller nej, ind på Steam, eller ind på Discord? Nej, det er Steam. Okay, fint nok. Hvad er streamer mode? Jeg tænkte på, skulle vi ikke lige gøre den her kamp færdig, og så lige... Jo, what the fucking never. Let's go! Ja. Men jeg forstår ikke, hvorfor. Discord, den gør sådan, at lyden er lav, når jeg bruger Steam-samtalen. Jamen, det er det samme med Skype. Skype er også sådan på et tidspunkt. Ja, ligesom Skype, faktisk. Så hvis I siger, at I kan høre nogle fortryner, kan jeg ikke høre. Hvad sker der? Hvad med blå? Christian! Christian, er du med? Han er ude. Christian! Skulle han det? Hvad fuck lavede Christian? Nå, han skulle lige noget, Hermon. What the fuck, man? Så må han dø. Ja. Okay, vent. Lad mig lige komme på Steam, så. Skal jeg komme på Steam? Eller hvad? Ja. Skal jeg komme på Steam? Hallo, man. ja, lige nu bruger Benjamin mig til Steam, men... Men skal jeg komme på Steam, så også? Ja, okay, lad os bare gøre den her færdig først, og så kan vi gå ind i Skype. Åh, fanden, kan jeg. Vi er inde i cyklen. Christian, kom ind i, se på kortet. Christian, se på kortet, goddammit! Christian, se på kortet, jeg kan pusse jer. Det er sådan, Ali A er, den ikke det? Er det ikke sådan, Ali A er, han er sådan, like, pusse, Christian, holy shit, Christian, kom ind, din motherfucker. Der er kun 22 tilbage, man. Ja, det er fordi, vi ikke laver en skide. Jeg har fundet en kist! Tommy, der er en hel pakke her. Herovre. Guys. Ja. Gør de det? De små svampe? Kom her. Kom her, Tommy. Et eller andet. Benjamin, kom her. Det ved jeg godt, men det tag den der, et eller andet. Nej. Du tager den, så drik den der. Jeg kan ikke se nogen, og jeg kan heller ikke rigtig høre så meget i spillet lige nu. Det er sikkert deroppe i, deroppe i bjerget. Jeg har fundet en campfire. Jeg har fundet en cozy camp. Shit, sorry, det var mig. Hvor kommer lyden fra? Nå, det er dig. Det kan jo gøre det sejt, inden jeg har brugt alt hjemme. Det er bare at prøve at spille det her. Oh shit. Det er fordi, jeg prøver at være lidt pro her. Vil alle sammen gå ud, eller hvad sker der? Nå, Christian er her stadig. Godt så. Christ, du er mit eneste ven lige nu. Og lad Tommy heller ikke have endnu. Nej. Hvad for noget? Nej, det er Tommy, okay. Det er bare en meget lav lyd. Ja, vi skal ud i hytten, ja. Af hytten. Christian og Hammond, vi skal længere ind i ringen. Lige om lidt.
Hvor er I henne? Hvor er I henne? Hvor er I henne? Jeg kommer nu, jeg kommer nu. Jeg går lige, hvad I havde stedet. Nej, men jeg kommer nu. Jeg går efter Tommy, jeg går efter Tommy nemlig. Let's go, guys. Let's go. Der er 11 tilbage, hold is broke, man. Ja. Men sådan er det, når man spiller Fortnite. Nogle gange så er der nogen, der er noobs. Ja, vi skal lige holde os sammen. Det mener jeg her. Benjamin her. Jamen. Men ikke alt for meget sammen. Ikke for meget. Ja, Benjamin her hen. Hvor er han henne? Hvorfor er han helt der? What the fuck, Benjamin? Nå, ja. Nej, der er noget herovre. Ja, det er faktisk bedre. Holy shit. Ring og ring lige. Nej, der er noget her. Ja. Ja. Eller, kom herhen. Christian og Hammond. Kom her. Hvorfor? Det var mig, der lavede den der. Det var mig, der lavede den der, faktisk. Ja. Så det gav faktisk god mening at lave den her. Jeg er gangster til det her shit. Holy shit. Prøv at se vejret. Har I faktisk prøvet at lige tage en chill pill og så se på vejret? Er det godt vejr, det her? Jo vel, hvad er det der deroppe, Tommy? Tommy, så kig på luften. Luften. Hvad for noget? Deroppe luften. Der er en ballon der. Lige der. Der er en, der... Nej, kan vi skyde den? Det er sådan en loot box. Hvad sker der, hvis jeg skyder den helt ned? Hvad sker der, hvis jeg skyder den? No. Hvad? Det er lige meget her. Lad være med at bruge skud på det. Hvorfor? Det er bare en fælde. Guys, der er stregen. Skynd jer væk nu. Skynd jer væk på at kigge bag ved jer bag. Shit. Holy smoke, man. Ja, vi er nødt til at gå imod den der nu. Vi kan ikke gøre så meget. Ja, det sidder fast og træder det her. Men skal vi skyde den? Men min mor kommer. Nej, det kunne du bare sige! Hallo! Hvad fanden? Du er ikke kommet for mig! Jeg kan ikke se, what the fuck? What the fuck? Hvad laver I? Hvad er Christian AFK? Det kunne jeg ikke. Ja. Christian går ud nu. Hvad fuck? Okay. Sake. GG. Nej! Christian, kom tilbage lige nu. Du kan ikke bare sige det om din mor. Din mor er en fin pige. Du er nødt til at gå tilbage. Christian elsker din mor. Du er nødt til at komme tilbage lige nu. guys, kan I komme her? Benjamin, kan I komme her? Ja, måske skulle vi gå derop. Guys, vi ses med en, jeg kommer igen med en. Fucking helvede. Yeah, whatever, fuck you, bye. Ja. Yeah. Shit! Nå, ja, det kan godt komme i ryggen på os, ja. Men det var derfor, jeg gik herop. Det er derfor, jeg er på vej herop, nemlig. Men jeg kan ikke bygge. Oh shit, vi skyder! Benjamin blev skudt! Efter ham! Hvor er han, Benjamin? Hvor er Benjamin? Kommer han bagfra? Han er der! Nå, deroppe! Men jeg kan ikke se det, hvor er de henne? Deroppe, de er oppe. Og tak Tommy. Men jeg har ikke flere ting til at bygge med. Og jeg skal ned til Benjamin lige nu. Benjamin døde, fuck. Benjamin, Tommy, vent. Shit! Nej! Motherfucker! Okay. Sådan er L.E.A. er. Den bitch. Jeg er nødt til at spise det. Ja, jeg er nødt til at spise det lort af isen. Fucking lort. Jeg hopper lige ud af Steam. Åh, det var en dejlig lyd. Holy shit. Gik Christian helt ud? Ja. Nå, okay. Nå, Benjamin. Hvis du kan høre mig, så står din mikrofon, som om den er løs, eller som om den er slået fra. Kan det være, det er derfor, vi ikke kan høre dig? Nå ja, det er det derfor. Det er derfor. Ja, det er derfor.
Ja, for den viser sådan et logo der. Jamen det gør den. Det gør det. Ja. Ben, sig til Benjamin, han skal komme tilbage til Skype og så slå den fra. Eller slå den til, undskyld. Ja. The fucking bitch. Nå, okay, hvad det her? Jeg har sagt, din mor er lort, men siger jeg ikke. Lord, what the fuck? Din mor er lort. Nå, nu kan vi høre dig. Den lagger hele tiden, så lige pludselig forsvinder lyden, og så kommer lyden igen. Nej, det er fordi... Jeg brugte ikke tastatur. Jeg sad på PlayStation. Men jeg tror, det er derfor så. Er det noget ved en vold? Det giver ikke mening så. Hvordan fanden skifte den så om? Jeg havde jo lagt tastatur. Det var fordi, jeg slog den fra, fordi jeg hoppede ind til Tommy der. Nej, nåååååååå. No. Men det var fordi lyden kom jo igen engang, men så gik den igen jo. Nå, no, ja, okay. Ja. Men jeg gider ikke Skype. Okay, sure, whatever. Nå, skal vi bruge Skype alligevel, eller? Det kan være, at den ligger fint nok nu. Jeg ved ikke, om det var fordi, jeg sad på PlayStation sådan noget. Men skal vi så nu? Okay. Skal vi bruge Discord nu? Det virker fint nu, men jeg tror nu, fordi jeg brugte PlayStation sådan noget. Var den der? Nå. Ja. Nå. No. Hvad så nu? Nå, derfor. Jeg troede, det var sådan... Jeg troede, det var fordi, den mikrofon, du havde, den var på computeren. Og det hele var sat til computeren. Det hele var også sat til computeren. Men det begyndte at funke igen nu, efter jeg skulle lukke ud af PlayStation. Nå. Men kommer du så ikke ind i spillet mere, eller hvad? Nej. Okay. Ikke når det ikke fungerer. Okay, fint. Nå, spillet, eller? Sidst på. Hehehe.